Det folkelige gennembrud. Det vil sige, at folk får lov til at fortælle på sit eget sprog, hvordan virkeligheden udvikler sig. Man vil ikke længere tale om folket, men tale fra folket til folket. Helt i det folkelige gennembrud er hverdagens mennesket. I Danmark først og fremmest den lille bonde og landsarbejderen eller den hastigt voksende medlem er den laveste samfundsklasse. Dette menneske, som er dårlig stille tilværelse, må altså erobre sit udkomme igennem slidet med jorden eller maskinen. Den danske forfatter Martin Andersen Nexø siger, for eksempel om kampen for et ægte folkeligt udtryk, at det litterære havde ingenting om disse jævne almindelige mennesker, der så og nød og små glæder, at det underligt forekom ham, dem som han havde talt og tænkt i, og havde levet sammen med fra lille af, er glemt i litteraturen. Vores anden danske forfatter prøver også at kæmpe med udtrykket om sin ambition for at ramme det autentiske i folkets eget sprog, som lød: siden lod jeg knap en sætning gå igennem min pen, før jeg havde vejet den mod folkesproget. Endelig fik de fattige i slutningen af 1800-tallet plads i kunsten. Maleren Henrik Pontor Pidan leverede i 1880'erne en række ætsende skildringer af social nød og elendighed på landet. Altså det med, at selv bunden bliver en del af centrummet i det folkelige gennembrud, kan vi perspektivere det med det moderne genbrug, nemlig det, at mennesket er et stykke natur, hvor litteraturen har naturvidenskaben som ideel, hvor det naturlige, det almindelige bliver holdt udenfor. Det som Martin Andersen Nexø prøver at sige, at det litterære havde ingenting om disse jævne mennesker. I det moderne genbrug med udgangspunkt i positivisme undersøges menneskets samspil med miljøet. Det kan vi perspektivere med det folkelige gennembrud, at der bliver spurgt af en helt almindelig bonde, hvad hans eller hendes mening er, det med at hvordan virkeligheden arter sig. Nemlig det med at kortlægge menneskeindsendets love og forstå dets handlinger i samspil med dets ydre og ændre natur, som kommer fra nemlig naturalismen.